Her hos Hede Kaffe, der har vi en rigtig hyggelig café, hvor vi hver lørdag og søndag har kaffe og kage om eftermiddagen og brunch om formiddagen. Vi har plads til 70 mennesker, hvis du kunne tænke dig at holde et arrangement, måske en fødselsdag. Men vi har også mad ud af huset, hvis du kunne tænke dig at holde din fest derhjemme. Ha' en god dag derude, og tak fordi I kiggede med.